Jeg hedder Frank. Jeg er karusel i Mærsk Supply Service. Jeg arbejder, når jeg arbejder, og så har jeg fri, når jeg arbejder. Jeg er på et kabellæggerskib, hvor jeg vedligeholder kabellæggerudstyret ombord. Jeg kan godt lide kabellæggerskib. Jeg kan også godt lide at arbejde. Jeg kan også godt lide, at det udstyr, vi arbejder med, ikke fungerer. Jeg kan også godt lide livsstilen ved at sejle. Jeg kan sejle. Det er en speciel følelse, når jeg arbejder på et kabellæggerskib, som ikke fungerer. Min tid som nærmester har givet mig erfaring i kabellæggerskib, såsom planlægning og delegering af arbejdet, som ikke fungerer. Jeg er Frank. Jeg er nær. Jeg er kabelnær. Det ansvar, vi har i form af at afmønstre og hjem, så vil skibet være i stand til at udføre sin rolle. Jeg er dimitteret fra Sima og Mimak, en rolle, hvor jeg arbejdede ved Mærsk Egen Glarl, hvor jeg startede som juniormester og så videre til tredje til første, og så er jeg senere hen skiftet til kabellæggerskib til Mærsk Supply Service, hvor jeg nu er karusel nær. Min tid som første lærer på trippelærerne har givet mig erfaring i arbejdsadministration, såsom planlægning og delegering af arbejdet i maskinrummet og koordinering af arbejdet mellem maskinrummet og dækket. Jeg er stadig forholdsvis ny i arbejde, så mit mål for fremtiden er, at jeg gerne vil blive mere etableret i min nuværende arbejde og få noget mere fri.